dag faktisk, der er vi lige ved at pakke hele tårnet ud, fordi vi kom først i går. Så nu skal vi lige have hele tårnet til at spille, så det spiller resten af sæsonen og pumpe vores boards op. Men ellers så står morgenen lige på at hejse flag, vurdere hvordan forholdene er i dag, og så hejse flaget efter det. Og så stille posten op, så det spiller, så vi er klar til at rykke hurtigt ud, hvis der skulle ske noget. Vi har sådan en ugeskema, så hver uge så bytter vi ligesom rundt på strandene. Så Varm og jeg, vi skal stå her indtil søndag på Sandvig. Og så fra mandag så kommer der et nyt hold af 2 til 3 livredder her på Sandvig og på Valke. Altså vi kan arbejde på uge 26 af, det er nu, og så til uge 34 har vi slut uge. Og det er den her folkeskole sommerferie, vi følger. For det er der, vi tænker, der er flest mennesker på stranden. Og så bor man ellers i sommerhus rundt i hele landet. Varm, min kollega, han kommer fra Aarhus af, bor nu i Aalborg. Jeg bor lige nu i Næstved. Og jeg skal til vestkysten det meste af sommeren. Og Varm, han kommer tilbage her til Bornholm. Så man kommer lidt rundt fra et eller andet. Det er vores primærflag, vi sætter op hver morgen. Som skal stå i den zone, som vi holder primært øje med i løbet af dagen. I dag der tænker vi at sætte dem her foran klipperne ved Vadbroen, og så før de klipper, der kommer dernede. Og det er simpelthen for at indikere, at det her det er mest sikkert at vade, fordi det er her, vi holder øje i løbet af dagen. Primærflagene, det er altid rødgult, fordi det er vores standardfarver i kystlig redning. Men det flag, vi ser op på toppen her, det er det flag, vi sætter hver morgen for at signalere forholdene for i dag. Vi har valgt rødgul i dag, fordi at det er normal opmærksomhed, man skal have på stranden. Udover det, så har vi et gult flag, der er helt gult. Og der skal man have ekstra opmærksomhed på forholdene, der er i dag. Så det kan fx være fralandsvind, hvor vandet kører den anden vej. Hvor man måske ikke lige skal have et baddyr med ud, for det kan i hvert fald søge væk. Og så har vi det røde flag, hvor vi frabeder badning. Lazy breeze, warm sand beneath your feet, low surf rolling in, know your beats, watch the current, know your beats, feel the wind. Remove clothes from patient's chip. Jeg har i gang i vores førstehjælpsudstyr, vores hjertestarter og ilt. Og hver morgen så tjekker vi lige om det hele virker, og om der er nok ilt på ildtanken. Det skal jo spille, hvis vi skal ud af vaderen. Så det tjekker lige om det virker, og det gør det. Godt. Skal jeg lige tage den? Vi har jo glædet os i 10 måneder til at komme tilbage på stranden. Og så er der nogle af vores kollegaer, der har brugt de sidste uger på at pakke alle tårnkasserne og pakke, hvad vi skal have med på de første strande. Vi mødtes alle sammen i går i København på vores lager og kørte afsted. Vi er her hver dag fra 10 til 18. Der er så fra 10 til 18, der er flaget oppe. Så kommer vi her lige ned lidt før, så er vi klar til at sætte flaget op kl. 10. Og så smutter vi kl. 18. Det første det er at lære at svømme. Og det er jo fordi, at hvis man kan svømme, så har man bedre forudsætninger for at kunne redde sig selv,
men også redde andre, hvis der uheldet skulle være ude. Så er der andet badråd, det er bad aldrig alene. Og hvis man er alene ude at bade, så er det svært, at der er nogen, der kan hjælpe en. Og hvis man er to, så kan en kammerat altid råbe efter hjælp, eller selv hjælpe en, hvis man kommer ind. Så har vi lær stranden at kende. Det går ud på, hvis man kommer til en ny strand, der kan være nogle forhold, man ikke er ops på. Det kunne være et revlehul eller noget undergående strøm eller noget fralandsvind, man skal være opmærksom på. Så spørg en lokal eller også livredder om forholdene på stranden, før man går i vandet. Så skal man fjerde badråd læse vind og vandet. Man skal læse, hvordan vinden den blæser. Man kan blandt andet se op på livreddernes flag. Hvis det blæser ud mod vandet, så er der fralandsvind, så skal man måske være lidt forsigtig, men man ikke driver sig havs på sine flydemidler for eksempel. Og den sidste, slip aldrig børnene af syne. Hvis man har børn med på stranden, så hold øje med dem. Og generelt hold øje med hinanden på stranden, så man ikke mister hinanden ud af syne. Keep an eye on the little ones. Stay close, stay kind. Know your beat. Håndbog til de små livredder, det er vores... Vi har nogle små mailbøger, vi giver ud hver sommer, så man er mere end velkommen til at tage, selvom man er lille eller stor. Det er simpelthen tal, og det er for at skabe mere forståelse for sikkerhed i vandet. Watch the current. Know your beach. Feel the wind. Det skaber overblik. Hvem er det, der råber? Hvor er de? Og så kontakter jeg min makker, og så finder ud af, hvad vi skal gøre. Vi er 2 livredder på post, og så har vi det her med, den ene er livredder 1, den anden er livredder 2. Det er altid den, der spotter hændelsen først, der er livredder 1. Og det er så livredder 2, der er den, der laver redningen. Så det vil så være min makker. Vi vil lige finde ud af, hvad vi skulle gøre, hvilken slags redning vi skulle gøre, om det skulle være med subboard, om det skulle være med redningsboard, rescueboard. Men 75 meter ud havde han nok taget en rescueboard. Man starter lidt det her med at snakke til vedkommende. Kan det respondere? Kan de tage fat i boardet? Hvis der ikke er nogen form for kontakt, så kan man jo lave den her boardredning. Så man speciel måde at få vedkommende op på boardet på en sikker måde. Før man får vedkommende op på boardet, så skal man også lige lave det her med, at man tjekker bevidsthed og tjekker vejrtrækning. Hvis der ikke bevidsthed er, så skal man lave det skarpe signal ind til makkeren. Og så ved makkeren, at det er, eller livreddet, at man skal ringe til 112. For den bevidsthed stod. Hvis vedkommende er i bevidsthed, så skal man jo snakke og støtte vedkommende mest muligt. Berolige dem, så der ikke sker nogen ulykker. Når livredder 2 hopper i vandet og er i gang med at foretage en redning, så er det vigtigst, at livredder 1 starter med at lave en pejling på de pejlstænger, vi har her. Og simpelthen, hvis vedkommende nu skulle gå under, så har vi et pejlemærke, hvor vedkommende skulle være. Og så skal man råbe op på stranden med en megafon, siger, at der er sket en hændelse, så stranden ikke vil under opsyn. Og så løber man ellers ned med det skarpe udstyr, vi har med hjertestarter, førstehjælpskasse, og står egentlig bare klar til at modtage ens makker, der kommer ind med patienten. Happy people, but careful lives. Safe today, play again tomorrow. For det meste så glæder jeg mig rigtig meget til at komme på stranden. Men det er jo mere at være frisk og veludhvilet. Ellers, bare have hovedet klart. Der er ikke nogen sådan nogle ritualer, jeg lige har mig, inden jeg skal på stranden. Jeg glæder mig til at komme ned hver dag, se om der er nogle mennesker. Jeg har ikke været ude for noget super vildt endnu, hvis man kan sige det sådan. Men man prøver sine erfaringer, også inden folk går i vandet. Det bliver vi også uddannet rigtig meget i, altså at forebygge skader. Så der har man brugt det mange gange med at gå ned til folk og sige, at de ikke skal gå ud i fralandsvind for eksempel på et flødemiddel. Det er jo også en del af vores uddannelse. Det er jo ikke kun de her store vilde aktioner, hvis man kan sige det sådan. Det er jo også bare at informere badegæsterne om forholdene, der er. Men ellers har vi mange brandmænd, hvor vi er blevet uddannet, hvad vi skal gøre der, eller bistik, eller hvis folk lige har fået det lidt for varmt, at komme ind og få en juice eller noget koldt.
Altså, det er ikke fordi, vi bliver undervist specielt til hver strand, men vi gennemgår på vores uddannelser og kurser generelt viden om vind- og vejrforhold, og hvor man kan tjekke op på det, og hvad for nogle forhold, der gør sig gældende for forskellige typer strande. Så inden vi kommer til Bornholm, så gør vi jo selvfølgelig overvejelser om, hvilke forhold gør sig gældende her, omkring strøm og vind, og sådan nogle forhold, der er herovre. Mange af os livreddere, inkluderet mig selv, har været tidligere svømmere. Der er også rigtig mange, der ikke er svømmere, men det var i hvert fald den vej, jeg havde ind i livreddning. Jeg stoppede med at være konkurrencesvømmer. Jeg kunne stadig godt lide at være i vandet og være ved stranden, og så vil jeg var god til at svømme, så jeg tænkte, det kan jeg godt lide. Og jeg kan også godt lide at være på stranden om sommeren, så hvorfor ikke gøre det til et arbejde. Og så tog jeg på kystlivredningsuddannelsen. Jeg tror lidt det samme som om, jeg har været svømmer, og så stoppede jeg. Og så var der rigtig mange af dem, jeg ligesom havde svømmet med og lavet noget konkurrencelivredning med, der var inde i Trykfonden. Jeg brugte deres somre på at være på strandene. Og så synes jeg bare, det virkede helt vildt hyggeligt. Og det fællesskab, der var herinde, som de havde. Vi har vores oplysningstavle hver morgen, hvor vi kan skrive, hvad temperaturen er på dagen og badevandstemperaturen. Så lige om lidt går min makker ud på bord og lige mærker 1 meter dybde og så en 100 meters penge ude vandtemperaturen. Og så kan vi få skrevet den. Watch the current. 17 grader. Det er meget lækkert, men det er også lidt friskt. Så kan vi skrive det på vores infotavle. Hvor varmt vandet er. 17 grader, Luna. Det er jo rimelig kendt, at de her dage, der kommer der hedeslag rundt omkring i Danmark. Og der kommer der også en smule højere temperatur på Bornholm. Så jeg kommer nok også til at skrive på den her infotavle, at man skal huske at afkøle sig selv, og man skal huske at drikke vand. Og måske lige huske den der parasol eller solhat, så man ikke sidder i fuld sol hele dagen. Temperaturerne de skifter hvert år. Så selvom det er varmt nu, så er der også nogle sommer, det kan være lidt mere regnfyldt. Vi kan jo sidde derinde, spille kort, stadig med opsyn. Vi kan sidde og snakke, vi kan sidde og høre musik. Og så er der også en trangia. Så hvis det virkelig pisser ned og stormer, og vi har et rødt flag op, så kan man jo også godt lige have nogle pandekager eller andet på trangia. Vi går ikke hjem på noget tidspunkt. Det er 10-18 hver dag. Der er vi i vores opsyn på vandet. Og altid fokus på vandet. Ligegyldigt om man sidder og spiller et spil kort imens, eller hører musik, eller laver mad. Om ikke andet den ene, hvis den anden op på toilettet. Men vi kan sætte det røde flag op, hvis der nemlig begynder at storme, og vi ikke selv vil have lyst til at gå ud i vandet. Hvis det ikke er sikkert for os at gå ud og redde nogen i kæmpe bølger, eller stormvejr, eller de vejrforhold, eller vindforhold, der er, så sætter vi det røde flag op. Det røde flag betyder, at vi advarer om ikke at gå i vandet. Vi har jo de her 3 flag. Vi har det røde-gule, så har vi det gule og det røde. Det røde-gule, som jo betyder, at det er vores standardflag. Vi er på vagt. Det er normalt bad. Opsyn, man skal have. Og det er ikke det grønne flag, vi har. Selvom der er mange, der spørger, hvorfor vi ikke bare har rød, gul, grøn. Men det er simpelthen også bare for at indikere, at
hvis man ser sådan en grøn farve, kan man godt tænke, at det er bare super, jeg kan bare gå ud og lolle rundt i vandet. Men man skal jo stadig være opmærksom på de ting, der kan forekomme. Det gule flag, det betyder egentlig, at man skal være ekstra opmærksom, hvis man går ud i vandet. Det kan være fralandsvind, det kan være, der er revler. Sagde vi havde et grønt flag? Nej, det har vi ikke. Nej, vi har jo ikke et grønt flag. Det var faktisk, det troede jeg bare lige sagde. Nej. Men ellers så... har det nemlig ikke. Nej, vi har rød, gul og rød. Men jeg tror, at Luna, hun sagde meget flot, hvad flagene betød. Jeg har da heldigvis ikke været ude for noget ekstremt, om man så kan sige. Vi håber jo lidt på, at vi ikke rigtig får noget at lave løbet en dag. Andet end at snakke med folk og sige, hvad man skal undgå. Ja, jeg tror, jeg har rigtig tit været ude for en efterforskning. Men det er så på de større strande over ved Vestkysten, hvor der også kan forekomme biler, og så er der børn, der løber væk. På Bornholm har jeg ikke oplevet noget. Vi tager jo alle med kærlig hånd, ligegyldigt om man er dansker, bornholmer eller turist. Og vi står altid klar til en snak. Nogle gange kan man jo godt lidt forveksle os med bademestre. Og det er jo ikke helt det, vi er her for. Vi er her for at skabe sikkerhed og undgå, at der sker nogle ting. Og så er vi klar, hvis der sker noget. Vi har vores sådan bog her til hver livræderpost, hvor der lidt står om fakta om posten og hvad der gør sig gældende af forhold her. Så der står, hvor vi skal bo og hvad der er videre om stranden. Men så skal vi også hver mandag tjekke, at vi har alt udstyret, vi skal have i tårnet. Det kunne jo være, at man for eksempel havde brugt en ispose i den foregående uge. Så skal der bestilles en ny til ugen efter. Så hver mandag laver vi mandagskontrol og tjekker, at vi har det hele. Og det skal jeg lige til at gøre nu. Selvom det er den første uge på stranden, så skal jeg lige se, om vi har fået det hele med, vi skal have. For lige at tjekke efter. I kassen. Med vores mandagskontrol, som vi skal have, så indberetter vi inden kl. 12, hvad vi mangler, og så bliver det sendt med posten, og hvis det var et viskestykke, vi manglede, så bliver det sendt med posten. Hvis der var noget mere kritisk, for eksempel en ekstra iltflaske eller noget til vores hjertestarter til at give ilt, så vil vores supervisor højst sandsynligt komme med den, så det kunne komme herind hurtigere. Så hvis det er noget kritisk, vi mangler, så bliver det lige prioriteret, det kommer hurtigt. Hvis det er en oplader til vores højtaler, så kommer den med posten. Vores supervisor, som det hedder, de kører rundt i supervisorbiler, så de kører rundt hele sæsonen og har tildelt nogle områder. Så der er en supervisor i Nordjylland og en i Østjylland og en der har i Sjælland og Bornholm her. Ja, så de kører rundt, og de kommer rundt til os en gang om ugen, ugenligt også, og laver en prøve på os, kan man sige, hvor de lægger sig ud i vandet og med en arm i vejret. Og vi ved ikke, hvornår på ugen de kommer, og så er det ligesom vores opgave at spotte dem, at de er der. Så det er sådan en check på, at vi sidder og holder øje hele tiden, og så er der nogle krav på, hvornår man skal have opdaget dem, og så opstiller de et scenarie, hvor man så skal ud og redde dem, og så bliver man bedømt på det. Så det kommer også en gang om ugen, men vores supervisor kører rundt i deres egen supervisorbiler og tager færgen herover. Om sommeren, så er der måske ikke så meget politik at følge med i og sende nyheder omkring, men det er jo også bare, hvad der sker rundt i landet. Men jeg er blandt andet også tit, når man er på de små sommerhusområder, så kommer der til den lokale avis og spørger ind til en. Så kommer man lige på et lille billede af avisen, men ellers her til morgen har jeg også været hernede tidligere og blevet interviewet i radioen af P4. Nogle korte indslag om for eksempel nogle nye baderåd eller vores baderåd. Så der er stor interesse om sommeren med at komme med i medierne, men det er jo bare sjovt, fordi så sker der også lidt noget anderledes på stranden, end kun at sidde og kigge på vandet. Lazy breeze on my skin, warm sand under my feet. Low surf rolling in slow, happy people on the beach. Hold that smile, take your time, but keep your eyes wide open. The sun feels kind today, still the water keeps its own rules. Look left, look
can't pull you where you are not. So stay where you can stand and speak up if it feels wrong. A good day stays a good day when everybody comes back home. Look left, look right, see the flags in line, read the water before you dive. Watch the current, babe, watch the current. Watch the current, babe, and know the beach you're on. Watch the kids now, keep them close, keep them close. Watch the current, babe, and know the beach you're on. If the wind shifts fast, bring it in, bring it in. If the waves start racing, call it out, call it out. No shame in waiting, no rush today. The safest tide is the one you respect. Watch the current, babe, watch the current. Watch the current, babe, know the beach you're on. Watch the kids now, keep them close, keep them close. Watch the current, babe, and know the beach you're on. Watch the current, watch the current. Watch the current, know the beach you're on. Watch the kids now, keep them close. Watch the current, babe, and know the beach you're on. Jeg vil så godt tænke mig at høre, hvorfor du, som er så ung, har valgt at koncentrere dig om det bornholmske sprog i den grad, og sprede det ud og Facebook Ja. og Ja, hvorfor? det synes jeg er jo fantastisk. Ja. Altså, et eller andet sted. Hilden. Ja, hvorfor altså? Hvorfor snakker jeg bornholmsk? Ja, det er Du er nødt til at tale meget højere, fordi det meget højere. Jeg snakker meget højere. Jeg kan godt droppe op. irriterende. Ja, Og det er jo fordi jeg er i bornholmere, ikke? Altså. ja. Så det er derfor jeg snakker. Og så er jeg kanskje bare ualmindelig og lorlig og gammeldags, ikke? Bor du her? Det, ja, delvist. Altså, jeg bor faktisk i København lige nu, fordi jeg studerer. Det gør jeg ikke, fordi de forstår mig ikke. Nej, det er det. Det gør jeg ikke. Du bibeholder det. Ja, det gør jeg, når jeg kommer hjem. Altså, jeg har forsøgt lidt nogle gange at købe og handle, men de forstår jo ikke. De tror, hvad hunden er det for en havsang, så. Og så... Jamen, jeg begyndte først som 13-årig faktisk at snakke. Hej. Skal I være med til at lære bornholmsk? Ja. Vi har ikke stoler nok, tror jeg, som de stod op. Jeg begyndte først som 13-årig. Og... Havde du snakket fint? Nej. Jeg snakker helt almindelig rigsdansk som alle andre. Med dine forældre. Nå, jeg tror fandme ikke, du kunne snakke først. Nej, jeg har også snakket. Men bornholmsk begyndte jeg først at snakke som 13-årig. Nå, okay. Ja. Og det startede så med ordet shitboys, som jeg kaldte min farfar. Det synes jeg, det var sjovt. Det var så ligesom det, der blev grundlaget for. Og så synes jeg, det var sjovt, og jeg ville gerne holde fast i det. Det føltes ligesom som en del af mig, og min identitet. Altså, at være bornholmer, og en del af det er jo, en stor del af det er jo at snakke målet, sproget. Og så har det ligesom taget mere og mere fat. Og det, hvad skal vi sige, der er et eller andet i mig, der ligesom kalder på det. Det er en del af mig på en eller anden måde. Og det hører sig bare til, altså. Jeg snakker bornholmsk, fordi jeg er i Bornholmer, og det
Det er ligesom udadskilleligt, synes jeg. Og så er der jo ikke rigtig nogle andre unge, der snakker. Og det, nej, det er ikke. Der er næsten ikke nogen. Ja. Underviser i på måske dansk fugl, men det gjorde det vel sikkert alligevel. Nej, og der er jo ikke nogen hverken i næsten ikke nogen hverken i vuggestuen eller børnehaven eller i skolen. Altså lærer, undervisere, pædagoger, som snakker bornholmsk. Og det er jo en stor del af udfordringen. Såvel som i medierne, altså både radio, udover Kjell Olsen, og TV2 Bornholm. Og det er jo en stor del af problemet. Og så er det selvfølgelig også forældre og bedsteforældre, som ligesom ikke snakker bornholmsk, men konsekvent snakker dansk, rigsdansk. Og i det hele taget så har vi jo bornholmer en tendens til ligesom at slå over, når der er nogen, der er overfra, om de er førder eller turister eller hvad de er. Eller kanskje bornholmere, som ikke selv snakker bornholmsk. Så slår vi ligesom over, og det er jo i god mening, der er god intention og en god hensigt med det. Fordi vi vil gerne forstå, så vi vil ikke være til besvær. Det vil vi aldeles ikke. Men det går så ud over sproget. Og det, vi kan godt snakke bornholmsk, mener jeg. Og ikke være unge, eller der er ikke nogen dårlig mening med det, vel? Og så kan vi jo så oversætte og forklare, hvis det ikke bliver forstået. Ja. Men der tror jeg, at tålmodighed spiller ind i der. Det gør jeg. Du kan så mange ting i det. Så hvis du skal sidde og redegøre for, hvad du tager. Ja. Og, altså, jeg er selv chef med en kulturhjem. Ja. Jeg har en veninde, som er Bornholmer, jeg er på skole med. Chef med en, som heller ikke. Når vi er i samme stave, så snakker vi i starten Bornholms vi to. Men de to, vi gifter os med, det er altså lidt for besværligt. Ja. Jamen det er jo lidt besværligt, altså, og vi skal være tålmodige, og så er det jo lettere, hvis vi så i det hele taget snakker bornholmsk til at starte med. Hvis det sådan bliver forstået, så er det meget lettere bare at slå over til rigsdansk, så vi bliver forstået, uden tvivl. Det er jo lidt ligesom, man snakker engelsk med en svensker, selvom man egentlig godt kunne snakke. Lige præcis. Altså, på et tidspunkt, jeg kan godt starte på svensk, men på et tidspunkt kommer det til at blive engelsk, fordi det er bare meget nemmere. Ja, jamen det er og det er jo som du sagde, tålmodighed. Ja. Og især nu, fordi der er så mange platforme og ting og så som foregår. Ja, og verden går bare hurtigere og hurtigere, så altså. Ja. Så når der kommer sådan en med dig der, så vi har ikke tid til at forstå hverandre. Facebook, sådan, altså at lytte til det der, du sagde. Ja. Så længe, som du snakker, og det er fordi det er længe, men det er jo alligevel sådan, Ja. man skal hænge på. Ja. Jeg synes, det er sjovt. Ja. Jeg er enig med. Hvordan har du så lært det? Jamen, det er et godt spørgsmål. Og så bruger jeg også så plejer jeg at sige, altså, tale om her, hvordan har du lært dansk, eller hvad for et sprog du end snakker? Og det er fordi, jeg er opvokset med det. Altså, en ting er, det er i mit blod og mine gener til hvis det, men altså mine forældre, bedsteforældre og andre ligesom i min omgangskreds, de har snakket bornholmsk, og så har jeg jo hørt det hele mit liv, min opvækst. Og så begyndte jeg så selv at snakke som 13-årig. Men så er det ligesom alt andet, at det handler egentlig bare om at øve sig. Så derfor så, det er jo en grund til det at snakke bare det her, jeg har lavet. Fordi det handler bare. Så kommer det til at sige en masse forkert, hvis der er noget, der egentlig er forkert. Men det handler bare om at snakke, og det er den eneste måde, vi lærer noget på. Så det er ligesom budskabet. Vi skal have nogen at snakke med, jo. Det skal vi. Ja. Det er problemet. Det er problemet. Så der er ikke noget, der gør det. Så derfor så kræver det også i en vis grad, der er ligesom i... der er nogen, der ligesom tør at snakke med hverandre og så videre. Og det vi ser, bellerne og de unge, det hænger på i forhold til fremtiden og overlevelsen. Og så er det meget svært
og hvis vi går i skolen, eller hvad vi gør. Og alle snakker sådan her, bruger udtryk fra TikTok og fra Instagram og engelske udtryk osv. Og der er en helt anden jargon i det moderne sprog, som unge bruger, end der er på bornholmsk. Altså selvfølgelig, det er ikke måde, jeg snakker på, det er bare noget, jeg gør, det er sådan, andre skal snakke. Men generelt, så vil du skille dig meget ud, hvis du snakker bornholmsk. Blandt andre unge, som snakker på en helt anden måde. Så det er også svært. Men så har vi også snakket lidt om, at der skal ligesom nogle rum til, hvor folk kan snakke. Og så har vi snakket om i forbindelse med AUF, som jeg står her for, at vi kanskje skal lave noget efterskole, noget kurser, workshop, et eller andet. Hvor folk så kan komme og snakke og øve sig. For det er det, der skal til, at der ligesom er mulighederne for det. Og samtidig, at der ikke bliver dømt, at vi ikke dømmer hverandre, som der er nok mange yngre især, der ligesom har oplevelser med, at de forsøger at sige noget til en gammel kære, og så giver han en kommentar, som ikke er særlig pæn. Om, det så du forkert, og du skal sige sådan, eller hvad ved jeg. Men den undervisning der, bliver det så for unge, eller bliver det for alle? Ja, det er jo ikke først lidt endnu. Nej, jeg vil bare sige, altså jeg har for eksempel 2 børn, okay. Og de hører ikke noget bornholmsk. Nej. Jeg er også vokset op med bornholmsk delvis, ja. Men jeg snakker det ikke selv. Nej. Og kan det ikke sådan. Nej. Men du sagtens lave et familiehold. Det kan vi. Ja, det er et eller andet. Og i hvert fald, jeg har i hvert fald 2 børn, som ikke hører det, fordi jeg ikke selv føler mig tryg i det. Okay. Så derfor så synes jeg, at der er også nogle forældre, man godt kunne tage fat i. Ja, jamen det er da helt bestemt. Ja. Og det er en opfordring til alle, altså til at snakke. Og må jeg spørge dig, er det fordi du ikke ligesom har gjort det og gjort nok, at du føler dig sikker i det? Eller hvad? Ja, okay. Ja. Det ligger overhovedet ikke sådan latent. Naturligt, nej. Jamen, det forstår jeg godt. Jeg forsøgte jo faktisk også i en alder af 10-12 år at begynde på det, men det er stoppet igen. Ja. Ja. Og altså, det er jo også et spørgsmål om, at vi er også sådan en mixet familie, ikke? Med en Bornholmer og en fra Roskilde, så man har hørt lige så meget. Ja. Ja. Det er det. Ja, vi havde en far, som snakker bornholmsk, nogen der snakker bornholmsk til ham. Ja, lige præcis, ja. Så når hun så snakker dansk hjem, så blev det dansk hjem. Ja. Og det er jo... jeg synes, det er lidt synd. Altså igen, det er jo egentlig en god hensigt. Men altså... det bliver ligesom... Der er noget meget fint i, at vi har diversitet og kultur. Altså det er udtryk for vores identitet og kultur. Og snakke med dialekt, snakke sprog i det hele taget og så videre. Og det bliver ligesom af... i samfundet, så er det sådan, det hele bliver jo mere, det skal være ens, og alting skal være strømlignet og så videre. Og det er jo lettere at blive forstået og så videre, men det bliver ligesom lidt mere tidligt på en eller anden måde. Men jeg synes personligt, der er en mangel på noget, og det kræver en vis dedikation lige i starten i hvert fald, til ligesom at vende sig til det. Men altså, det behøver slet ikke være mere besværligt at leve og snakke til dagligt. Men det er bare lige, når I skal vende sig til som alt det andet, og så er det slet ikke så slemt. Men jeg kan sige, at når vi er ude at handle, nu bor vi selv i Brøndby. Ja, okay. Når vi er ude at handle Gridhunders på Brøndby. Ja. Så hvis vi er oppe i Føtex for eksempel, jamen så er der nogen, der står lige og tjekker på den andre til køledisken. Ja. Så lige pludselig åbner nogen, så bliver nogen snakke Bornholmsk, jo. Okay. Ikke? Det er perfekt. Ja, det er det. Så får vi, vi kan ikke komme og få en anden. Nej, det er det jo. Jakke. Ja. Ja, vi har en forbindelse, Bornholmer imellem. Og noget personligt, noget med vores identitet. Det er udtryk for, hvem vi er. Og... Ja, i vores situation, så er det den der accent, folk kan høre. Ja. De synes, vi hører noget. Ja. Ja, det er sjovt, det. En gammel mand havde boet på Sjælland, på Jylland, og så i 50 år. Og jeg havde bare sådan, da jeg sidder på min... Er du Bornholmer? Ja, så det lå, den var der. Ja. Ja.
Ja, det er sjovt. Det kan vi ligesom høre på hverandre. Selvom at vi så forsøger at snakke rigsdansk. Men det er så noget, der ligesom bliver udtynget og bliver mindre og mindre ord. Altså, hvis I går i skolerne, så tror jeg, langt de fleste af dem kan I ikke høre på, at de er fra Bornholm. Nej, det forsvinder mere og mere. Det gjorde jeg. Jeg tror også, det er vores tilfælde hænger sammen med, altså når vi kom til København i 72, lige det var Gistrup var kommet ind i folkeskolen, og så bliver man jo drillet. Altså, Ja. Jamen det er jo det, ja. Så får man jo den dialekt, fordi man skal forsøge at gøre sig klar, altså man skal forsøge at få budskab igennem. Ja. Det går ikke på grund. Nej, det er jo en... Det bliver ikke taget i bordet. Nej. Nej, det er slet ikke, når det er i uddannelsesmæssigt og skoler og kunder. Nej, det går slet. Nej, det er svært, altså... Gistrup, han snakkede ikke Bornholmsk, vel? Han snakkede et mærkeligt sprog. Ja. Ja. Altså, jeg er ikke dansker. Nej. Jeg lærer dansk, Ja. og jeg synes, det er utroligt spændende, hvor mange dialekter der findes Ja. på dansk. Også at prøve at finde ud af, hvad du siger. Ja. Jeg forstår det mest, men jeg skal virkelig fokusere det. Ja. Måske også, I har det på samme måde med mig. Accent. Du snakker helt perfekt. Tak. Men findes der nogle udtryk? Jeg ved godt, der findes ord på Bornholmsk, men er der nogle udtryk måske, som er forskelligt end dansk, eller noget, som du holder meget af på Bornholmsk, som er meget malende udtryk? Og jeg har ikke fået det der. Nu skal du få en her. Med bussen. Der er flere her. Altså, idiomer er så spændende på dansk. Vil du over en? Der er flere her, hvis... Der er mange. Der er rigtig mange. Og det er jo det, der er så skønt ved Bornholmsk, at det er så rigt, og det er så bredt. Og det er så nyttigdørs, det er så blevet snævret meget ind. Så det er ikke rigtig længere. Men altså, hvis I ser på et meget lille udvalg, og det jeg har samlet her, så det er fantastisk malende, som du siger, og beskrivende, og altså, så er det så det islet med det bornholmske, at det mest er lidt negativt eller nedsættende. Og det er latrineret lavere stilleje. Men derfor så er der jo altså gode, fine ord. Altså hvis vi for eksempel så adjektiver, så er der for eksempel grænt, som for eksempel er smukt, kan det betyde. Ja. Eller grænger. Det er ligesom infinitiv, grundformen ordet. Grænger. Smuk. Og så er der helligt, som jo egentlig betyder helligt, men som ligesom beskriver noget, der er hyggeligt eller behageligt, rart. Og så er der skønt, som er skønt. Og mange andre. Og så er der mange sjove personbetegnelser. Og igen, de fleste de er sådan lidt negative. Og ikke så pine. Ja. Og når jeg synes, det er sjovt, det er, der er for eksempel forskellige betegnelser for piger og horra, altså piger og drenge i forskellige aldre. For eksempel for horra, så er det en horra-syrk, unge 10 år, en halvstøding på 14 år, og så er det en helstøding på 18 år. Så ved man, hvor man har hende. Ja. Rødderne er til støding. Ja, det er det, ja. Det kan jeg ikke helt svare på. Og så vil pibla, så er for eksempel piblasjælta, halstabbe og piblastabbe. Og så er der jo, vi kan fortsætte i uendelighed, altså. Så er der for kære og kvinfolk, altså. Ja. Og det kvinfolk, det er jo ikke noget negativt på Bornholmsk. Nej. Som, ja. Det er sådan en chilling, jo. Ja, det er jo ja, men altså, det er ikke lige så et punkt negativt som på dansk. Der er for eksempel ballere eller bakkeballere, knadre og knævre, for en, der snakker meget, og en, der er højrøstet. Det er mere negativt. Ja. Ja. Og så er der for eksempel en arichette, for kvinfolk. Arichette. Og ari, det kender vi fra dansk. En, der er ari, en, der er sur eller gal. Og chette,
Det betyder egentlig en hundkat, ja. Altså det er en arichetta. Det er en, der er sur og ligesom vrissen og næsvis. Ja. Og så er der jo, jamen, så er der øbsanasse, og der er saphørs og vignepive og vørs og hals og flappe og flappetas, og vi fortsætter. Dem kan I så lære på de papirer der. Og det er jo sådan lidt en kuriositet. Og det er ikke fordi, jeg bruger alle de her ord, men jeg vil. Og nu skal jeg jo sige, det er sådan som jeg snakker. Det er noget, jeg vælger for mig selv, og det er ikke sådan, jeg synes, andre skal snakke. Men jeg synes, det er sjovt at holde først i det traditionelle. Og jeg vil også forsøge gerne at bruge nogle af de her udtryk, fordi jeg synes, de er så beskrivende og så fint. Og det synger, hvis det helt går tæft. Og så kan folk mene, hvad de vil om det, men altså, jeg synes, det er sjovt, og sådan gør jeg i hvert fald. Du skal da læse ordbogen ind på lydbog, altså så man kan høre. Jamen, vi skal til at indlæse orden, så du kan trykke på et ord, så kan du høre hvordan det skal. Ja. Det er en del af planen. Politik er svært at læse. Altså. Jamen, det er meget svært, altså, hvis du ikke er vant til at læse det. Så det skal vi helt sikkert. Det er på planen. Og så er der jo ordtøj, som det hedder. Og det har ikke noget med tøj at gøre. Det er ordsprog eller talemåder. Og der er jo mange sjove, som er jo lidt grove og ikke så fine. Jeg ved ikke, nu bliver vi filmet, så ved jeg ikke, om vi skal sige de værste ud, som vi så i går. Dem blev vi noget lidt stødt over, kanskje. Men der er for eksempel, den øverste her. Når fanden skider han i stakke. Når fanden skider han i stakke. I store mængder. When the devil shits, he shits in stacks. Eller ja. Og det lige præcis. Et uheld kommer. Ja, lige præcis. Ja, jamen det er det nemlig, ja. Meget mere mølende og beskrivende. Og så med lidt negativt islet. Altså djævlen og lort. Og det er så, ja, altså et uheld kommer sjældent alene. Det er meget pænt. Ja. Og så er der for eksempel røde ræv, giver artig og billig. Og det er så ikke noget, vi bruger i dag. Rød røv giver artig barn. Ja. Altså, så det er ligesom et udtryk for klask, ja. Om børneopdragelse. Det er så ikke relevant i dag, men det er noget, der ligesom et ord, der har været brugt. Og der er så ufattelig mange, som en, der hedder Kantor Johansen, Hans Johansen, han har samlet for længe siden. Så er det de her skæmtesprog, som ligesom er et udsagn, der siger et længe, eller der er en anden, der siger noget. Det er første del af det her skæmtesprog. Andre del, det er hvem der siger, og tredje del, det er ligesom, at det bliver placeret i en kontekst, som er uforventelig. Så for eksempel, jeg kan rigtig godt lide den første her. Den lyder sådan her. Køsse lide mig vel, hvor det går, og Gud ved, hvor det ender. Så er tjælingen, hun kører i vul med en trillebør ned ad Gud hjemme bakken. Så det er sådan en gammel kone, som kører en trillebør, som i løbet løbsk, ned ad Gud hjemme bakken. Bakken i Gud hjem, som er meget stejl. Og så sagde hun, hold op, kan vide, hvor det ender. Altså, ja. For mange år siden, der var der på de Bornholmske Aviser på pausen. Jeg tror, det var om lørdagen. En, der havde skrevet sådan en artikel. Ja. Og der øvede vi os lidt i at læse det der. Det var altså svært. Jamen det er altså, og igen, så det er svært, hvis en ligesom ikke har stiftet bekendtskab med før. Men jeg vil sige, det er jo lidt for mig at sige, men igen, det er slet ikke så svært, hvis du bare ligesom gør lidt og bliver ved med og sætter dig ind i det. Så bliver det meget naturligt. Ligesom med mange ting, men der er lige, det er ligesom en grænse, du lige skal over. Og så du skal så ville ligesom lære. For hvis du bare læser, så siger du, ej, det forstår jeg ikke, så giver du ikke. Og så er det jo... Nej, man skal bare i hjertet. Ja. Det sker nu.
må de høre, hvordan du vil oversætte skubbetrav. Skubbetrav? Ja. Den har jeg jo ikke med her. Det er jo, jeg ved, jo, det er nok kun for kvinfolk, mener jeg. Det er jeg ikke sikker på. Nej. Vi kan jo gå ind her, så kan vi scanne den her, så kommer vi direkte ind på Bornholms ordbog. Det kan vi gøre, eller noget nu, ja. Vi har den op på jeres papir. Men det er jo et kvinfolk, som nok er stort og statur, og igen en nedsættende betegnelse. Jeg ved ikke, om det refererer til noget specifikt. Det kan jeg ikke lige huske. For mig er det altid en mand, der er sådan en, der går og skubber. Okay. Der siger ikke ret i noget. Okay. Han kommer ikke ret i biler. Nej. Jamen, det kan sikkert over mig. Og der er jo mange af de her ord, der er jo forskellige betydninger, meninger med. Og der er så mange ord, hvor de kan betyde forskellige ting. For eksempel aricheta. Det kan både betyde om et kvinfolk og om en hundkat. Og for eksempel tøvda. Pibla tøvda, det kan både være en liten pibel, en lille pige. Det kan jo være en mængde, et udtryk for en mængde, en tøvda. Eller et bundt på et længe. Og så er det jo sådan, at Bornholms er blevet, jeg kan godt lide at sige afvikling i stedet for udvikling, fordi det er jo blevet afviklet, synes jeg, eller det bliver afviklet. Og alle dialekterne i Danmark er gået meget stærkt tilbage, men især Bornholmsk. Og så har jeg skrevet nogle eksempler her på traditionelt Bornholmsk overfor rigsmåls påvirket Bornholmsk. Så kan vi forsøge at tage den første her. Jeg tager den lige på dansk først. Hvordan siger man egentlig det her på bornholmsk? Det er på rigsdansk. Hvis jeg skal tage den rigsmåls påvirket form, så kunne jeg sige, hvordan siger man egentlig det her på bornholmsk? Og hvis jeg skulle sige det på traditionelt bornholmsk, så vil jeg sige, hvordan siger jeg egentlig det her på bornholmsk? Der kan I godt høre, der er forskel. Temmelig meget. Men det er jo ret, som du også har ført det der med Glistrup. Han gjorde jo, at man betragter med nogle specielle holdninger, når du snakker selv. Ja. Altså, hvad er du lidt dummere, når du snakker om det? Lige præcis. Og det er jo, det synes jeg, det er meget synd. At der jo, det er jo så blevet enget nu, men for i tider, så var det jo meget sæt ned på og snakke bornholmsk. Og i det hele taget nok for alle dialekter. At det var bundsk, og det var for de lavere klasser i samfundet, og bønderne, og så er du fra landet, du er dommer, og du kan ikke finde ud af noget. Det er også svært at blive taget roligt, hvis man taler fynsk. Ja, okay. Ja, det er for sødt. Ja. Der er ikke nej. Det kan man ikke. Og det er jo synd. Ja. Men det er jo interessant. Jeg vil påstå, det stik det modsatte. Og der er jo masser af studier, der viser, at hvis du er opvokset med at snakke dialekt, så er det meget lettere ved for eksempel at lære nye sprog i skolen. Altså, at der er mange gode ting, fordele ved det, synes jeg. Og så i der er jo mere en kuriositet, så det bliver ikke set ned på samme måde. Selvom der er kanskje generelt stadigvæk, ligesom i samfundet hos folk, en mening om, eller en tro på, at det her med at snakke Bornholm, snakke dialekt, altså er du sådan lidt, så er det lidt fra landet, og så er du ikke helt med, hvor det sker henne. Jeg tror også, det handler lidt om, at der er så mange sprog i vores hverdag. Altså, du kan køre S-tog eller bus eller hvad. Det er jo, jeg vil lige sige, 117 forskellige sprog. Det er det jo ikke med. Så i vores tilfælde, jeg synes, det er mere den her med, nå, kommer du fra Bornholm? Eller du er der Bornholm, og hvad? Ja. Altså, det er jo en positiv respons. Meget positiv, ja. Jo. Det næste der, kender du så ham der? Ja, det har vi også været ude for. Ja. Hvor kommer du fra? Rønne? Nå, jamen hvad så? Hvad er den gade? Altså. Ja. Så I har jo et forhold til Bornholm. Ja, det har vi. Det er mange der. Ja. Hvordan er det hjemme hos jer? Altså, har du søskende? Ja.
Taler I bornholmsk sammen i familien? Det gjorde vi. Det gjorde vi. Både dig og dine forældre og søskende? Ja. Det er sådan lidt... Jeg gjorde jo bevidst, traditionelt at skrue sådan. Skrue op for det. Og min far for eksempel, han sagde, nu skal du ikke snakke så bornholmsk, nu skal du lige, altså, skal vi lige forstå dig. Så er han nok. Irriterende barn. Ja. Men vi snakker bornholmsk sammen. Så jeg gjorde så mere stærkt eller traditionelt. Og mine søstre de gjorde det også, mine søstre. Men det er lige så stærkt som jeg gjorde. Men igen, det handler ikke om, hvordan du snakker. Du behøver ikke snakke som jeg gjorde. Og der er ikke noget, der er rigtigt og forkert, vel? Ej, det kan vi jo næsten ja, og igen, der er ikke noget, der er rigtigt og forkert, og vi skal ikke dømme hverandre. Hvis der er nogen, der siger noget, så skal vi ikke sige, det er forkert. Sådan må du ikke sige, det hedder det her og det her. Men det er der meget, det er der mange, der har oplevet, kanskje mere for nogle år siden, at de bliver rettet. Så klapper det i til sidst. Lige præcis, så har vi ikke lyst til at snakke, hvis vi bliver rettet. Ja. Så det er en opfordring til bare at snakke. Og give sig i køst med. Vi kan se, når vi var vores egne billeder, når vi er der med til Bornholm, så går der 3-4 der, så snakker de jo næsten om det. Ja, det gør der, ja. Ja, det gør de, ja. Eller bare de kommer hjem, så springer det. Jamen, der er sådan en, kanskje er noget geografisk GPS oppe i Haugt eller noget. Og vi retter dem heller ikke på en anden måde. Nej. Jeg skal lige have lov til, jeg synes, det er hyggeligt at lige. Ja. Men i der nogen, som vil lære og sige noget bestemt på Bornholm, så tjek op på jer. For eksempel. Ja, i der noget, I vil lære at sige. Hvordan har I noget at hilse? Er der noget bestemt, der som skal hilse på hinanden? Jamen, vi vil nok generelt, så siger vi traditionelt set, så siger vi mere god dør. Altså god dag. God dør. God dør. Og det er med det her som egentlig er sådan et A med sådan en hat over. Det er ligesom på svensk. Det er sådan et mørkt A. God dør. Vi bruger ikke så meget, igen sådan, siger for nogle år siden. Vi bruger ikke så meget hej. Vi siger mere god dør. Ja. Og hvis man siger farvel, altså, så siger man jo ikke hej, så siger man ikke. Hej igen, ja, kanskje, altså, eller på gensyn, eller altså... Ja, eller synes jeg meget, vi siger hejø. Hvad for noget? Hejø. Okay. Hejø. Ja. Ikke adjø, men hejø. Ja, okay. Det er sådan, ja. Det er måske slang på en eller anden måde, det ved jeg ikke. Ja. Og så er der jo, altså, den, hvad skal vi sige, den, det bornholmske måde at sige farvel på, det kan være færnvel. Færnvel. Som ligesom betyder farvel, altså at fare, at bevæge sig, rejse. Og så kan jeg for eksempel sige færnvel og fingers gløjgen. Færnvel. Lige præcis. Færnvel og fingers gløjgen. Lige præcis. Så jeg håber, vi ses igen. Og jeg håber, vi ses igen, og at vi er glade, når vi ses. Vi er glade. Ja. Færnvel og fingers gløjgen. Så det kan vi sige senere til hverandre.
Gå i takt, kribler, krabler, samlet på pinde og bygger et hjem. De har travlt, mange at tisse på. Beskriver sit hjem, men hvor vil man nå det? Med sin lange snude. Det er et bedst, som vi egne ved. Sure og sure, verden er led. Man kan være stærk og kæmpe imod, som en nyere. Sådan er det, når man er en lille gut, som en insomnia er, men sikkert død. Men hvor vil man nu det? Det er de andre myrer. Hakker et bedst, der står i deres bog. Dækket er myrer fra tunge til klog. Man kan være stærk og kæmpe imod, når man er flere.